I can. I will. I know. I can. Denne mand er en sød mand. Jeg kan ikke lide for pisse på at tage. Nu ved jeg at høre fucking god musik. Jeg kan sgu glæde musik med her. Kom her med. Vi tager en bord med. Jeg vil blive på bass.